Hvis du ser en fejl, så siger du til. Ja. Hvis jeg er i gang med det grønne kort, og du siger nej. Og så fra mig af ser det altså ud som om, så har jeg haft 4 forsøg nu her. Ja, det er fordi, han fik lov at tage en ommer, ja. Fordi dommeren var ikke klar. Nej, men til en konference, der gælder det ikke. Selvom man får lov til at tage en ommer, så er den på kameraet, og så vil den blive dømt scratch. Selvom dommeren giver dig lov. Ja, når dommeren giver lov, så er det en dommerfejl. Jo, fordi han skal vente på, at dommeren er klar. Jamen, det kan han jo ikke vide. Det kan han jo ikke vide, når dommeren siger, du går bare i gang, ja, og så dommeren sidder og skriver. Men den vil blive dømt scratch på videoen. Thank you.